Og så kommer lægen og hiver så forhænget fra. Du har kræft. Så jeg kigger bare op sådan, skal jeg dø? I virkeligheden har alle noget i bagagen. Så Anne, hvad har du i din bagage? Jeg har taget Poul med. Jeg fik den af en ældre herre, som fik stråler lige inden mig med hans telefonnummer. Og så kunne vi ringe eller skrive, når vi kom på den anden side. Og kan du ikke både tage mig med ind i din historie? Hvad sker der? Egentlig så har jeg, siden jeg var 16, været ret hæs. En eller anden dag, så rammer det mig bare sådan, du er nødt til at ringe til en læge. Og så får de taget de her prøver. Og så kommer lægen og hiver så forhænget fra. Og jeg glemmer seriøst ikke hans øjne, da han sådan kigger på mig, der sidder og ammer. Anne, du har kræft. Så jeg kigger bare op sådan, skal jeg dø? Og så er det sådan, det må jeg jo ikke sige. Men altså, der er gode muligheder. Og så gik jeg bare sådan survival. Ja. Så skal jeg i gang med 36 omgange strålebehandling. Ned til bussen, et af 50 minutter. Ned til Rigshospitalet, ind på afdelingen. Og så kom jeg ud igen, tog min barnevogn, tog et af hjem. Og så kørte vi bare sådan hver dag. Og jeg kan huske, at jeg sidder i bussen på vej hjem og sådan læner mig op af barnevognen og sådan prøver at sove lidt. Og der er en dame, der siger til mig sådan, det er hårdt at blive mor, var. Og jeg bare tænkte, you should fucking do. Altså, jeg stod og krøllede hår og alt muligt de første par gange. Fordi jeg var sådan, jeg gad ikke have, der var nogen, der skulle se mig syg. Og jeg skulle bare vise dem, hvor sej jeg var. Kan du ikke prøve at fortælle mig, hvorfor du er her i dag? Jeg synes, at det er fantastisk, at NIA giver deres overskud til kræftforskning. Og hvis vi ikke havde forskning, så var jeg her ikke i dag. Og hvis vi ikke fortsætter med at støtte forskningen, så vil der være mange andre, der heller ikke vil være her. Jeg bærer altid med mig i min bagage. Hvad har du i din bagage?